2021. Deltagerne er på plads til Derby 25, der præsenterer Trial Trip. 2.000 meter skal de ud på, og er under starterens kommando, og det er de afsted. Starten, den er gået. Med nummer 1 Hitman åbnende bedst fra inderboksen og holder fronten med lethed. Ikke noget specielt tryk i løbet her fra start. Rytterne er tilfredse med, som de er kommet ud af boksene. På anden pladsen staldkammeraten til Hitman Mustang, der går op på ydersiden. Mustang får måske lov til at gå til front. Nummer 3 Mustang og Frederik Salvador overtager teten fra favoritten Hitman. Udvendigt sidder 4 Venezuela. Derefter 5 Arthur lukker ledet, gør nummer 2 Kong Salomon. Det blev et taktisk præget løb her, hvor Mustang løber langt ud i banen. Indvendigt Hitman, udvendigt i banen Mustang. Mustang med et lille overtag, men ikke noget vildt. Udvendigt 3 Mustang, indvendigt nummer 1 Hitman, inde bagved Arthur, udvendigt på den 4 Venezuela, lukker lidt, gør nummer 2 Kong Salomon. Så er de ude på den sidste runde her af Trial Trip 2021, der er fortsat ikke blevet åbnet endnu. Mustang fører fortsat ikke nogen, der har sat pacen op. Oliver Wilson går op bag ved Venezuela nu med nummer 2 Kong Salomon, er klar til at lægge en ret hård pace nu her. Måske det sidste stykke vej hjem mod stregen. Indvendigt kommer nummer 1 Hitman med, men Mustang den ligger fortsat ude i banen med et hovedets forspring. Men ikke sådan, at Salvador er vildt interesseret i at komme ned til planken, men de er tæt samlet, og er det i Derby 25, der præsenterer Trial Trip, så må vi se, hvem der klarer sig bedst i slutfløjtet. Nummer 1 Hitman har genindtaget positionen i front, udvendigt 3 Mustang, Venezuela udvendigt, der er også Kong Salomon på Arthur. Mustang går frem en gang til Hitman i inderbanen, der bærer den højeste vægt i løbet med 62 kilo. Den bliver, jeg siger ikke, bliver passeret af flere heste. Den er fortsat med indvendigt, og Mustang er der udvendigt. Kong Salomon er med i ryg på Mustang, og så retter de op til lige bane. Indvendigt kommer Arthur. Udvendigt kommer Kong Salomon. Mustang rides for fuldt nu på vej hjem. Mustang har været med helt fremme i løbet hele vejen, og nu fører den Mustang hjem. En 2%'er, der siger farvel og tak. Kai Sørensens anden hest vinder foran første hesten i løbet. Mustang foran Hitman. Det blev sejr til Salvador foran Marcos Robaldo. Dobbelt triumf her til sidste års træner her på banen. Kai Sørensen, der havde gjort klar både med Mustang og Hitman til dagens start. Det blev et taktisk præget løb, hvor Hitman lå i inderbanen. Mustang lå ude i anden, tredje, fjerde spor. Hele vejen havde kontrollen på løbet. Da de kom ind på opløbet, var det som om, der lige blev ventet på afgangssignal fra de andre. Men så stak den væk nummer 3 Mustang, og han var jublende lykkelig for sejren Salvador, som her blev helt sikker i forhold til det marginal, han vandt med i tredje løb. Birgitte Nielsen sagde til os på staldrundgangen i dag, så sagde hun, kigger I på tiden fra sidste gang, hvor Mustang gik mod de ældre hester, hvor Aristoteles vandt knæben foran Venturi, jamen så løb Mustang altså noget hårdere tid, end både Arthur og Kong Salomon gjorde i deres løb, som også var en taktisk affære. Nu blev det også en taktisk affære i dag, men den var klar bedst Mustang heroppe igen.